tegnefilm i Danmark har en lang historie. Tilbage i 1919 laver Robert Storm Petersen tegnefilm med De Tre Små Mænd. I 30'erne bliver en del reklamefilm lavet af Jørgen Møller og Henning Dahl Mikkelsen, og den sidste bliver senere verdenskendt under navnet Mik med sin tegneserie Ferdinand. Den første danske tegnefilm i spillefilmslængde er Allan Jonssons Fyrtøjet fra 1946. Men Fyrtøjet bliver ikke nogen stor succes, og konkurrencen fra Disney-studierne gør tanken om en ny, lang dansk tegnefilm til en uopnåelig drøm. I 1962 gør Poul Ilsøe et forsøg med den 49 minutter lange Svinedrengen og Prinsessen på Ærten med moderat succes. I 1971 laver Flemming Kvist Møller og Jannik Hastrup en miniklassiker med den 41 minutter lange Bennys Badekar. Men først i begyndelsen af 1980'erne lykkedes det atter at skabe finansiel basis for en ny og stor dansk tegnefilm med internationale ambitioner. Dette er historien om denne film, tegnefilmen Valhalla, som havde premiere i 1986. Filmens produktion, som har bemærkelsesværdige mange ligheder med forgængeren Fyrtøjet, har længe kun været husket for sine budgetoverskridelser. Nu fortæller jeg, hvad jeg ved om denne film, som blev til imod alle odds. Mit navn er Hans Perk, og jeg var animator på filmen. Da forlaget Interpresse mangler en tegneserie med nordiske rødder, kontakter redaktøren Henning Kure, tegneren Peter Madsen, og med forfatterne Per Wadmann og Hans Ranke Madsen, samt farvelæggeren Søren Håkansen, skabes tegneserien Valhalla, som ser dagens lys i 1979. Det viser sig at være den første danske tegneserie, som også kan klare sig internationalt. Herhjemme bliver den i popularitet kun overgået af Asterix og Lucky Luke. Efter at have arbejdet som animator på Disney-studierne på f.eks. Mads og Mikkel, kommer tegneren Jeffrey Verb til Danmark i 1981, hvor han sammen med Jørgen Klubin, som senere blev kendt som forsanger i danseorkestret, og Jakob Stegelmann, som dengang var redaktør af tv-programmet Sådan Tegnefilm, startede et lille studio i kælderen til Skinnergade 21. Her lavede de reklamefilm for blandt andet Tom Chokolade, sekvenser til en Palle Halleløs film og titelsekvenser til tv. De laver aftenskoleundervisning som Københavns Animationsskole i lånte lokaler på Krebs Skole, hvor Jakobs far, den kendte filmskribent Jørgen Stegelmann, er rektor. Klubin vender tilbage til Amerika og studiet får det efter navnet Verb Stegelmann APS og indtager loftet i en gammel sporvognremise i baggården til Nansensgade 45. Valhalla tegnes en succes for filmdistributøren Reiner Grasen til at overveje at blive producent. Han opsøger Henning Kure og kontakter samtidig Jakob Stegelmann. Han spørger, hvor meget det vil koste at lave Valhalla som langfilm. Jakob spørger Jeffrey, som slynger et beløb ud, som han tror ingen i Danmark vil gå med til. 8-10 millioner kroner. Grasen siger fint, og en ansøgning om manuskriptstøtte går ud til Filminstituttet. Men Grasen udsætter sin producentkarriere, så de foreløbige positive meldinger fra Filminstituttet får Henning, Jakob, Peter og Jeffrey til at stifte Asgaard Film APS sammen med Interpresse AS. Ansøgningen om produktionsstøtte til de første 10 minutter, en slags testfilm, får i første omgang nej, og Interpresses Anders Stenby træder til med mellemfinansiering, indtil beløbet bevilliges fra Filminstituttet. Efter året 82 går arbejdet i gang med at lave den del, som kaldes de første 10 minutter, som skal færdiggøres først til Danmarks Radio, der har skudt lidt penge i. Selve produktionen bliver lagt i firmaet Asgaard Film, med som daglig ledelse Jeffrey som instruktør, Jakob som produktionsleder og Peter som art director. Igennem Jakobs mange kontakter viser de første minutter til metronomens Bent Fabricius Bjerre, som går med til at stå for den private kapital i den endelige film. Kontoret til et Valhalla stiftes med Asgaard Film, Interpresse, Metronom og Palle Fogdal som deltagere. Med samlet budget på ca. 12 millioner kroner og en overskridelsesgaranti fra Interpresse på 2 millioner kroner, sættes den på dette tidspunkt Danmarks hidtil dyreste filmproduktion i gang. Tegneseriens forfattere laver manuskript til filmen, og Peter Madsen laver storyboard i samarbejde med Jeffrey Verb. For andre år, Asgaard Film laver filmen for konsortiet Valhalla. Skitsemusik laves af Jussi Olsen og Bent Hesselmann. Stemmerne til filmen optages på engelsk, med håb om international succes. I april 84 deler veteranen Kai Pindahl ud af gode råd, men grundet sin meget personlige stil kan meget lidt bruges i filmen. De fleste af tegnerne bliver kastet ud på det dybe vand, og mange har kun forudgående erfaring fra Københavns Animationsskole. Veteranen Børge Ring får adskillige nærmest for sig selv stående sekvenser at animere, hvilket han gør hjemme i Holland. Det opstår en fantastisk pionerånd i Nansensgade, hvor al animation bliver lavet af Steven Fjeldmark, Jørgen Lerdam, Carsten Kildrik, Kim Anweiler, Vibeke Andersen og fra august 84 mig selv, Hans Perk. Jeg havde på det tidspunkt arbejdet i Holland i 4 år med Børge Ring,
blandt andet på den Oscar-vindende kortfilm Anna og Bella. Baggrunden bliver tegnet af en lille gruppe med Ingo Milton i spidsen og farvelagt under ledelse af Søren Hogansen, som også havde farvelagt tegneserien. Ingo tegner også skrifttypen til teksterne. Men ikke alt er rosenrødt. I september 84 bliver det tydeligt, at budgettet ikke holder, på trods af sære aftaler med Filmarbejderforbundet om ekstra lave lønninger. Vi tegnere giver alle vores yderste, og mange af os er arbejdsuger på over 80 timer. Og selvom alle er imponeret over Børgerings fortællerteknik, ser det ud til, at det medfører betydelige mere omkostninger. Hans sekvenser, spisekonkurrencen, hyttebygningen, sangen i hytten og jættefesten bliver længere og længere. Og da de er lavet så meget rådskitser, kan de ikke bare rentegnes for at passe i filmen. Hans scene bliver derfor gemt sidst i produktionsfasen, til når vi er færdige med at animere resten af filmen. For at kunne holde studiet i gang efter Valhalla, har Jeffrey sat forarbejde i gang til det næste langfilmsprojekt, baseret på det episke Gilgamesh, i separate lokaler i Ravnsborggade på Nørrebro. Faglægningsafdelingen til Valhalla er også flyttet dertil, grundet pladsmangel i Nansensgade. Det her arbejdes også på et laserdisk-baseret spil. Det betyder dog, at Jeffrey spreder sig tyndere, end Valhalla kan bære. Efter en grundig revision, som viser, at filmen vil komme til at koste 20,7 millioner kroner, er de første 10 millioner egentlig kun betragtet som uddannelsespenge, trækker fugtdannelser ud af konsortiet. Metronom følger efter, og pludselig ser det meget sort ud for Valhalla. Vi ved ikke, om vi skal møde på arbejde næste dag, og aviserne har noget at skrive om. Michael Andreasen, som er blevet direktør i Verbstegelmann grundet investering i Laserdisc-projektet, og som godt kan lide Valhalla-projektet, skrider ind og overtager Metronoms og fugtdannelses andel. Med sig har han som investor forhenværende læge Vagn Bremerskov Jensen. Budgettet er nu justeret til 23,3 millioner, og Jakobs plads som produktionsleder bliver overtaget af Tina Hjortbøl. Vi arbejder hårdt i Nansensgade på trods af den kolde vinter og en frygtelig ølstrække. I januar 85 besøger Roy Disney Danmark og inviteres på besøg i tegnestuen. Han er så begejstret for den pionerånd, han kan mærke, at han inviterer Jakob til Burbank-studierne, så Disney-folkene kan se projektet og måske overveje, om de vil distribuere filmen i Amerika. De siger dog nej tak, og beder Jakob om at vende tilbage, når filmen er færdig i farver. Jeffrey og Jakob mener, at fortsat tegnefilmsproduktionen burde samles under et tag, og finder, sammen med Michael Andreasen, en bygning på Amager, Sundholmsvej 67. Men uenighed over arbejdsbeskrivelser får Jeffrey til at trække sin intention om at flytte tilbage. Han trækker sig som instruktør i slutningen af marts 85, selvom alle vi animatorer beder ham fortsætte. Verbstegelmann lukkes med et stort underskud. Jeffrey flytter ikke med til Sundholmsvej. Han får dog et job i at rentegne børnenes sang i hytten, en af Børgerings sekvenser, i det nystiftede James & Croyer-film, opkaldt efter Jeffreys og Jakobs mellemnavne. Det ser ud til, at der nu kommer ro over feltet i det nye studio på Sundholmsvej, som nu kaldes Swan Film Production. Tegnerne bliver holdt adskilt fra produktionsafdelingen, og historier om flere budgetoverskridelser fornemmer vi mest fra aviserne. Imens har Peter Madsen overtaget styringen med filmen med hjælp af animator Jørgen Lerdam for det animationstekniske. I maj måned holder de legendariske Disney-animatorer Frank Thompson og Johnston foredrag på filmskolen, bekostet af Swan Film, og det giver en del gode råd for at styrke handlingen i Valhalla. De skaber også kontakt til Disneys vicepræsident Ed Hansen, og filmen vises igen for Disneys distributionsselskab Buena Vista, men de er stadig ikke interesseret. Assistenten Henning Nielsen får fremste animator og laver afsnittet med Thors fiskehistorie, farvelagt af baggrundsmaleren Finn Skovgaard. Fra september, når animationen på filmen næsten er færdig, går animatoren i gang med Børgerings scener. Min sidste tegning på filmen lavede jeg fredag den 13. december 1985. Peter Madsen tager sig nu af lydsiden med lydmanden Stig Spar Ulrik. Stemmerne bliver genindspillet, og den berømte filmkomponist Ron Goodwin laver musikken, som indspilles i Easy Sound ved Trianglen på Københavns Østerbro. Grøjs-veteranen Hans Walter Kramski laver lydeffekter, og filmen bliver dubbet til dansk med Dick Kajsø som Thor, Preben Christensen som Loke, mens Quarks lyde laves af Thomas Eje. Det viser sig, at den bedste drengestemme til Chalfe hører til en pige, Marie Ingerslev. Senere, da filmen bliver dubbet til tysk, får både Thor og Odin stemmer af den kendte engelske skuespiller Christopher Lee. Endelig i maj 86 er filmen færdig. Det besluttes at vente med premieren til efterårsferien, dog vises den til festivalen i Cannes den 12. maj. Der søges international distribution, og Stefan og jeg laver forslag til merchandising.
For at holde tegnerne i arbejde, går Swan i gang med en serie på 13 kortfilm med Quark, og en dagstrip til avisen deres animator Kim Anweiler. Den bliver senere overtaget af Torben Osted. Endelig får Valhalla sin gallapremiere i Dagmar Teatret den 9. oktober 1986. Efter filmen holder vi alle fest i Palle Fugtdals Søpavillonen for egen regning. Ved midnat venter vi spændt på Rådhuspladsen på avisernes anmeldelser. Filmen bliver generelt godt modtaget af aviserne. Få anmeldere kan dog ikke lide det, de kalder de mørke, bæbrune farver. Valhalla færdes rimeligt der, hvor den udkommer, og spiller i Danmark 15 millioner kroner ind. I Tyskland, hvor der samtidig udkommer et kvarktidsskrift, kører filmen så godt, at en konkurrent uanmeldt sætter en gammel klassiker op imod den, og river dermed efter 2 ugers succes alt publikum væk. Efter at have lavet det meste af forarbejdet på de 4 første kvarkkortfilm, forlader vi de 4 tilbageblevende hovedanimatorer, Carsten Kierig, Jørgen Lerdam, Stefan Fjeldmark og jeg selv, Hans Berg, Swanfilm, efter uenighed om det næste langfilmsprojekt. Den første kvarkkortfilm er på dette tidspunkt næsten færdig med John Cleese som landevejsrøver. Valhalla bliver den tredje mest sete film efter Op og Fars Hat og Midt om natten, men på trods af stor succes i Danmark giver den ikke det overskud, som Swan havde håbet på. Og kombineret med de store omkostninger ved kvarkkortfilmene går Swanfilm efter et år konkurs. Kun 6 af kvarkfilmene er færdige. Lydsiden til 3 andre, som næsten er færdige, ligger fastlåst hos lydstudiet, som Swan skylder penge. Alle aftaler om overarbejdsbetaling og deling af originalmaterialet, som medarbejderne havde krav på, bliver annulleret. Valhalla ligger i konkursbo. Efter Swans konkurs stiller de tilbageblevende tegnere sig op i Figaro Film, Hand Animation og Nordisk Film Commercial, og de kaster sig ud i reklamefilmsproduktion, som kom i opsving ved TV2's begyndelse. Selskabet Metronom køber Valhalla fri for 1 million kroner. Og som tegnefilmstudio er efter 17 år kun A-film tilbage, stiftet af os 4, som forlod Swan, sammen med Anders Mastrup, Swans sidste produktionsleder. Og vi har, ud over en masse reklamefilm og fjernsynsserier, lavet internationale succeser som Jungle Døde Hugo og Hjælp Jer en Fisk. Og nu er vi i gang med forarbejdet til Asterix og Vikingerne, som får premiere i 2006. I 1997 blev Metronom overtaget af Norske Schibsted, og nu er der et joint venture mellem Sandro og Schibsted, selskabet Sandro Metronom, som ejer filmrettighederne til Valhalla. I foråret 2003 finder 2 gutter, Ole Sponta Kitterik og Jesper Vinding, på en internet newsgroup sammen om at lave en website dedikeret til at få Valhalla udgivet på DVD. De samler 2500 underskrifter og gør Sandro Metronom opmærksom på, at de har et historisk glenode i deres varetægt. Resultatet bliver en Sand Revival. Filmen får repremiere i biografen i en ny kopi, og en DVD bliver sat i gang. Og vi tegner mindes de gode gamle dage. Jeffrey Verb laver computeranimation i sit eget firma i Florida. Jakob Stikkelman laver Troldspejlet for DR. Og Peter Madsen, ja, han bliver ved med at tegne.